Så vi er så småt lidt klar til at skyde her i gang. Så sætter vi musik på, og så bygger vi stille og roligt op. For nogle af de her kører til at holde rundt i sætninger kører med i alle mulige aldersgrupper. Og det er simpelthen det her, fordi det er sådan, man starter ud med det her. Man starter simpelthen helt umuligt, som alt muligt af. Så kan man få ting af og blive bedre og bedre. Er I klar til det? Vi starter ud med